De her køer, de er ikke højdeskræk. Ja, tyrkalve er det der. De er større lunger end jeg har. Så går du op igen. Deroppe ligger frymesser, som ligger på den anden side af den bjergkam, vi gik på forleden. Det var derovre. Turen i dag kommer til at vare en 2,5 timer efter planen. Nærmer vi os toppen her. Så den udsigt kunne man godt leve med til daglig. Så er der nogle blærerev, der har slæbt nogle brædder op og bygget en bænk her. Jeg har nok ikke slæbt rygsækken, synes jeg. Så 2.233 meter. Kommer vi ikke højere på den tur her. Jeg ved ikke om det er til at se, men der hvor jeg har min finger, der går nogle køer. De har klokker på. Det har de alle sammen her. Og den kan man køre helt deroppe. Der er jo sindssygt langt dernede. Pæn udsigt. Den her sti var ikke noget for Mette Olsen, tror jeg. Jeg vil ikke kigge til venstre i hvert fald. Jeg så på et skilt, at det ville tage 3 timer yderligere at gå over til det bjerg derovre. Großer Rettenstein. Og så er det tid at komme op på toppen måske. Overvejede jeg lige et øjeblik. Det kan godt være, at Frosen blev tosset, hvis jeg først kom ind til aftenkaffen. Så 1 time og 50 minutter efter starten er jeg på vej ned igen. Så det tog ikke 2,5 timer, som nogen har beregnet, at den skulle tage. Jeg indrømmer også, at der gik lidt sport i det til sidst. Nu er jeg på vej ned igen, eller jeg er på vej ned igen til fru Olsen, som har været til konsultation i morges hos Dr. Olsen, der har ordineret gin og tonic og læsning hele dagen. Hej hej.